keep a secret. Hej, velkommen til Pane Gamer. Ja, jeg har fået stream Cosmomatic, og jeg har lige min ven Rejle her på besøg. Så hej Rejle. Hej. Ja, men jeg skal simpelthen spille det her Kerbal Space Program, og det er en demo. Fordi jeg gider ikke også til at købe de originale spil, så ja. Så de starter bare med det, som jeg allerede har. Det kan godt være, at skærmen er det lille, men undskyld. Fordi jeg kan ikke få den her i fuld skærm, så hvis I kører baggrundsstøjen, så er det bare lige Rejle, der sidder og spiller Destiny Street Black Flag. Jeg tror lidt den der. Ved du hvad? Det kan godt være, det lige irriterer jer lidt, men hvordan? Sådan bare her. I gider ikke at skulle til at bygge nogen, så også bare jeg heller ikke fået testet den. Det bliver spændende! Så nu skal den altså fandme bare op i rummet. Alle, der er kulør af det eksemplar. Nu skal den fyres op rundt, medmindre det ikke fucker op nu. Jo, det skulle fuck op. Nej, det skulle ikke. Alle. Nå. Så videre vi går. Den kan godt være lidt sløv i det, men lad være med at tænke så meget på det. Nej. Er I klar til at se den her fætter her bliver fyret op i rummet? Jeg ved ikke, hvordan man kommer i kredsløb rundt om, så fyr. Se, det går fint. Efter den her, så synes jeg måske, vi skal prøve at tage en af dem, som Kerbal de har, altså det her spil her har lavet. Fordi, som I kan se, det her det går så godt, så kan vi se. Altså, den fly. Men ja, I kommer også til at se en video med det her, når her i aften, hvor jeg spiller sammen med min ven Philip. That's skills. That's fucking skills, man. Why is that skills? Han laver lige 360 no scope. Nej, det gjorde han faktisk. Hey, 360 no scope. Det var 360 Og noget jeg stadigvæk ikke helt forstår, min gruppe de vil. Her ser I raketten fra Kerbal. Det jeg ikke forstår, min gruppe til bogmesse de vil lave. Det er fucking. Min gruppe de vil lave en bogmesse om Illuminati. Så det er også bare fint. Jeg ved jo en hel del om Illuminati, så jeg vil ikke sidde og fortælle noget om det. Det er sådan lidt tænke over. Og synd for amerikanerne. Fordi mange påstår faktisk, måske ikke sige det, men der er faktisk mange, der påstår, at Illuminati faktisk lavede 9/11. Fordi jeg fandt ud af, at Illuminati faktisk er en terroristgruppe.
God start. Men jeg fandt faktisk ud af, at det er en terroristgruppe. Og at hvis du folder en $20 på en bestemt måde, så kan du faktisk få de 2 kyllingetårn, der faktisk brænder. Og hvis I så på, hvad er Illuminati, så oppe i toppen, så står der, hvem er Illuminati. De skal jo så forestille jer, hvad er. Men hvis I så går op og ser det, så kan I se mere om det, så. Men det her, det bliver bare lige sådan en kort lille video, fordi at, lige for at sige, at der kommer det her i aften, og jeg kan spille lidt, fordi at, hvis det virker igen, så. Yay! Jeg synes altså lige, jeg ser det heroppe. Her, det er facecam. Det kan godt være, at I bliver lidt forvirret. Men det er fordi, jeg føler altså lige lidt rundt på mit facecam. Jeg vil gerne lige se, hvad for nogle motor, der er ved at få ud. We are going to the moon, folks. We are going to the moon, bitches. We are going to the moon. We are going to the moon. Der var også en rapper, der hed Tupac. Efter han havde lavet en sang, der hedder Kill Illuminati. Så næste dag, da han var på vej hjem fra en bokskamp, så blev han fucking skudt. Fordi at han havde fundet ud af den største hemmelighed ved Illuminati, som ingen har fundet ud af. Og så blev han fandme skudt. Og det var faktisk lidt ærgerligt, fordi hans musik, det er faktisk pænt. Det er faktisk pænt godt. Det er faktisk pænt godt. Generelt så bare heroppe i baggrunden er helt koncentreret altså. Men efter det her så skal vi altså udenfor. Så synes jeg, så skal vi lige udenfor det eller andet. Så ja, nu er vi jo op her i rummet. Yay! Faktisk, jeg har faktisk mange gange været tæt på at komme hen på månen, men så aner jeg faktisk ikke, hvordan jeg har gjort det. Men 2 gange så har jeg prøvet at være tæt på at komme ind på månen, så. Men nu synes jeg bare, at vi lader motorerne gå til bagefter, så laver vi en lille kaliber. Fordi nu er de her motorer snart ved at gå ud. Jeg kan godt lide, at de faktisk ikke er blevet overhedet lige nu. I kan gå ind og se noget af det her for eksempel på Jacksepticeye, hvor han spiller det originale. Eller PewDiePie, der spiller han også original. Men på Jacksepticeye, der har jeg i hvert fald set, at han har 2 måder, hvor han lander på månen, men det vil jeg så ikke afsløre, hvordan. Det må I selv finde ud af. Så. Okay. Woo! Dance party, bitch. Captain, free. Så Captain er fri. Kiss. Så jeg har i hvert fald bare gjort sådan, så den er så løs nu. Nu kan vi så bare lægge det rundt. Ej, jeg tror altså, jeg vil stoppe videoen her. Men jeg vil bare sige, jeg er tilbage med gaming. Så let's do this, bitch. Så tak fordi I så med. Her kommer emoji-pindefesten. Yeah!